Hejsa og velkommen til Expedit. Mit navn er Nikolaj, og du klikker ind på annoncen på den her super fine brugte BMW F850 GS Adventure. Selve cyklen her, det er en rigtig dejlig stor adventure cykel, som I kan se. Så er der masser af højde på. Ved siden af så er den her cykel, den kommer i den farve der hedder Style Rally, som er den her super lækre blå metallic farve og som er guld ærefælge hernede også, som bare spiller super godt til den. I og med at det er en Adventure, så har vi altså en lidt større tank, og vi har lidt bredere kåber på, og så er der altså motorbøjler på som standard også. Ved siden af, så er der monteret ekstra kåbebøjler heroppe foran, der er monteret yderligere større håndbeskytter heromme også, og så er der altså også tre originale tasker, hvor der er masser af plads til al bagagen på turen. Og der er altså også en topbox, hvor der så også er plads til en hjelm. Ved siden af, så er den her cykel, den er fuldt udstyret. Den har det, der hedder performance pakke. Det vil sige, at den har alt det udstyr, hvad man kan få fra fabrikken af. Og her, der snakker vi altså både elektronisk affedring, vi snakker gearskift, assistent. Der er alle køremodes, køremodes pro er der på, sådan så du selv kan gå ind og indstille nogle af køremoden også. Der er varmehåndtag på, der er en fartpilot, der er togelygter sat på hernede foran os. Og ja, ellers en kæmpe stor vindskærm med vindafviser ved siden af os, hvor man så har mulighed for at justere selve vindskærmen op og ned i to trin også. Men kunne du tænke dig at vide mere om lige præcis den her cykel, så læs videre her i artiklen, eller så kig ind forbi eller giv et ring, så sidder vi altid klar til at tage os en rigtig god snak med lige præcis dig om den her cykel. Jeg glæder mig til at tage imod dig. Hej hej.